Hvis du har en række mindre jobs, som skal udføres i én omgang, så kan hovedjobs og formular måske hjælpe dig. Hovedjobs fungerer som ét job og skal betragtes som kun ét job, så det er først færdigt, når alle underjobs er færdige. Hovedjobs og formular er tilknyttet moduler, som ikke er med i Nextja basispakken. Så de moduler, du skal have for at bruge disse funktioner, er jobrelationer og formularer. Lad os sige, at jeg har en liste af maskiner og komponenter, som skal smøres en gang om måneden, og det er nemmest at tage det hele på én gang. Så lad os lige starte med først at finde de jobs, det drejer sig om. Så jeg laver et filter, søger på smøring i min liste over jobs, og her kan I se, hvad det er for nogle jobs, jeg gerne vil have ind under det samme. Det næste jeg gør, det er, at jeg opretter et job. Lad os kalde det smørerunde. Så tilknytter jeg det en overkomponent, som i det her tilfælde dækker over de underkomponenter, som der nu engang skal smøres. Og så krydser jeg af i, at det er et hovedjob. Så trykker jeg på relateret job heroppe i toppen for at finde min relaterede job. Jeg kunne selvfølgelig også bare scrolle ned i bunden til relateret job. Så klikker jeg på siden med et loop for ligesom at finde de jobs, det drejer sig om. Laver et filter på jobnavn og søger igen efter smøring, så jeg får de her jobs, jeg havde før. Så vælger jeg de jobs, der skal relateres til, og trykker vælg. Så kan jeg oprette jobbet. Men lad os lige se, hvordan det ser ud i joblisten. Så jeg redigerer jobbet og går ind og tilføjer en kalenderfrekvens, der så er i dag. Super, så kan jeg gå op i joblisten, og der kan vi se, at hovedjobbet ligger og er klar. Så jeg aktiverer det, og lad os nu sige, at jeg har udført alle underjobsene. Som I kan se, er der 5 relaterede jobs, så jeg trykker afslut. Jeg skriver en lille bemærkning, og trykker igen afslut. Sådan. Så lad os lige se over i job, under jobhistorik. Der kan I se, at det er de øverste, der ligger heroppe. Og hvis I kigger over under bemærkninger, vil I se, at alle jobsene har fået den samme bemærkning. Men lad os nu sige, at vi gerne vil have mulighed for at tilknytte en bemærkning til et specifikt job. Til det kan vi bruge en formular. Så lad os lave en formular, som vi kan tilknytte til hovedjobbet. Jeg vælger at kalde formularen smørerunde, og det er sådan set det. Så vi opretter den, og så trykker vi på Design formularskabelon. Jeg indsætter så et kort svar til hver af mine jobs. Jeg kunne også indsætte langt svar, nummer eller andre elementer i formularen. Jeg kunne sågar indsætte en tæller eller en måler, hvis jeg havde brug for at indtaste noget data omkring det i forbindelse med jobbet. Men det springer vi over og efterlader til en anden video. Så trykker jeg igennem, og nu kan I se min formular her. Nu skal jeg så bare tilknytte den til hovedjobbet, så jeg går ind i jobs igen, finder mit hovedjob. Jeg kunne selvfølgelig søge efter det, jeg kunne også bare finde det på listen. I det her tilfælde går jeg ind i et underjob og finder hovedjobbet den vej igennem ved at trykke på hovedjobnummeret. Så trykker jeg redigere, og jeg trykker på formularskabeloner heroppe. Jeg kunne selvfølgelig også bare scrolle ned. Trykker igen på siden med et loop, finder min nye formular og tilknytter den. Så er det vigtigt lige at tjekke af, hvis man vil have, at den skal køres i forbindelse med aktivering af jobbet eller ved afslutning af jobbet. Så det skal jeg lige ned og vinge af. Jeg vælger aktivering, fordi jeg gerne vil have, at formularen åbnes med det samme, jeg aktiverer jobbet. Nu redigerer jeg lige hovedjobbet og sætter en kalenderfrekvens til i dag, så vi kan se den i joblisten. Nu kan vi gå op i joblisten, se jobbet og prøve at se, hvad der sker, når vi aktiverer det. Så jeg vælger mit job i joblisten, trykker aktiver, og nu vil I se formularen dukke op her. Jeg indtaster nogle oplysninger og trykker godkend formular. Så afslutter jeg jobbet og tilknytter en bemærkning. Som før vil bemærkningen komme til at stå ved alle jobsene. Men formularen kan jeg gå ind og finde separat. Så der går jeg over i formularer. Men nu vil jeg gerne lige ind og se yderligere, så jeg trykker på formularnummeret. Her kan jeg se, hvad der er blevet indtastet. That's it. Så samle jobs i et hovedjob. Og hvis du har brug for ekstra bemærkninger, så tilknyt en formular til hovedjobbet.